Hejsamme og velkommen tilbage til Jørgenspiller Luigi's Mansion til 3DS. Luigi står her og nynner for ham selv. Han nynner melodien til spillet. I må gerne abonnere og blive en del af bjørnebanden i dag. Og tryk på like-knappen og alt det der, for det hjælper kanalen rigtig, rigtig meget. Og så vil jeg gerne spørge jer, om hvad der er den mest uhyggelige film, I nogensinde har set er. Hvad er den mest uhyggelige film, jeg har set? Det ved jeg faktisk ikke. Der er endnu flere penge. Jeg finder penge over det hele her. Dem suger vi lige ind her. Hey! Der er sådan en dollarseddel herovre, der bare ikke vil makke ret her. Vi har fået en nøgle til døren herover, så der skal vi hen. Hvad er den mest uhyggelige film? Den mest uhyggelige? Måske The Emoji Movie. Fordi den var så dårlig. Ej, jeg ved det ikke. Okay. Okay, hvad siger mesteren her? Han siger altid et eller andet mærkeligt. Hør lige efter, Luigi. Det er mig, professor Egad. Jeg kan mærke, der er en masse spøgelser her i nærheden, og de bliver stærkere. Det ser ud som, at det måske er nogle af de spøgelser, der er sluppet fri fra mit galleri. De er faktisk lidt anderledes end de normale spøgelser, du har set indtil nu. De viser heller ikke deres hjerter så nemt. Nej, faktisk overhovedet ikke. Når du finder dem, så burde du først bruge Y for at søge på dens hjerte. Efter hensom, hvor du vinder over den. Nå, Luigi. Jeg har holdt øje med dig og håber på det bedste fra dig. Okay. Så det, han sagde der, det er, at der er nogle spøgelser, som er vildere end andre. Det er faktisk det her spils version af... Så meget ved jeg i hvert fald. Det er det her spils version af bosser. Nærmest. Og nu skal vi finde en del af, og de hedder portrætspøgelser. Og der skal man sådan regne ud, hvordan man vinder over dem. Så det skal vi finde ud af. Når han siger det, så føler jeg lidt, det betyder, at der måske er en af dem lige med det samme her. Hej. Det ligner slet ikke en fælde, når der er sådan noget her. Okay, de vil gerne have mig til at gå ind ad den dør, hva'? Der er et øl. Der må næsten være sådan en herinde, hva'? Hvorfor flyver bogen? Det er et portrætspøgelse, det der. Så skal vi regne ud, hvad man gør. Hvad står der om ham? Prøv du bare at finde mig. Prøv du bare at finde mig. Jeg kan se dig, men du kan ikke se mig. Nå, jeg bliver i hvert fald lidt træt. Jeg tror, vi skal... Nu gætter jeg. Jeg tror, vi skal... rock hans stol. Måske ved at blæse i den. Eller hvad? Eller what? Skal vi det? Eller hvad skal vi? Det kan også være, vi skal noget andet. Hvad har vi herovre? Der var et andet spøgelse. Nå! Nej. Kan de flygte helt, så man ikke får pengene? Hvor er han? Stop! Spøgelse! Get back! Forsvandt den nu? Jeg tror, han forsvandt. Men skal vi så være hurtige med den der? Der er et eller andet herinde, vi skal gøre, ikke? Okay, hvad gør vi herovre? Der er en bog, der hedder Mørket i Osten. Vil du læse den? Ja. Spøgelsesmus kan godt lide at gemme sig i mørket, og rigtig mus kan godt lide at komme hen til ost. Det kan være, at vi skal finde noget ost. Det kan være, at ham her, han skal være bange, før han kommer frem. Det kan godt være. Det kan være, at vi skal lokke en mus herind med noget ost. Det kan faktisk godt være, at vi ikke skal være herinde nu. Der er i hvert fald en mus lige herude, kan man sige. Der er også en mus her. Hej mus. Ej, altså lige gå på opdagelse. Au. Hvad i alverden, sin snyddør? Det er bare ikke i orden. Hvad med den her ned? Den er i hvert fald lukket. Kan man se på døren, om det er en snyddør? Det er en snyddør. Okay, Luigi, sorry. I'm sorry. Jeg
Okay, man kan simpelthen man kan skifte den der animation. Okay, fedt nok. Ej, det kan godt være, at vi skal fikse ham derinde. Åh, nej. Nej, du må ikke. Jeg kan godt lide mine penge. Mario! Så kaster de simpelthen med ting her. Hvad med spindensvævet? Sker der noget? Hov. Han gaber nogle gange. Hvorfor gabte han? Kunne jeg få lov til at pege nedad igen? Oh, når han gaber, skal man gøre det. Ah! Oh my god! Jeg fik et chok over, det virkede. Jeg kan ikke lide, den der bog på vej. Og han taber alt muligt. Hvad er det, han taber? En dødsblomst? Hvad er det her? Hvad sker der? Spil! Tell me what is happening. Åh, jeg må ikke ramme dem der, eller hvad? Hvad er det? Er det perler? Okay, så når han gaber, så skal man lyse på ham, eller hvad? Okay, man må ikke lyse på ham. Stop med at kaste de der ting efter mig. Okay, så skal vi... Sådan. Det er sådan, det virker. Aha. Okay, vi fik en af dem. Nice. Jeg mistede også lidt skade. Okay, det var lidt nemmere, end jeg troede. Jeg skulle bare tænke mig lidt om. Måske bare lige kigge lidt på ham. Woohoo! En nøgle. Nice. Den hører til den dør. Okay, har det. Kan vi få noget liv herinde? Eller er der andre ting gemt overhovedet? Okay, vi smutter ud herfra. Er der en dør herovre også? Nej. Okay. Godt lige, men hvis man ikke kunne tage den der hat, der var derovre, det var nice nok. Ej, nej! Nej! Dumme mus! Mister jeg skade af det, eller er det bare... Okay, og døren... Men skal jeg igennem en anden dør, før jeg må komme hen til den dør? Virker den til den her? Okay, nå, han kan så også åbne den her. Har det. Finere. Vi skipper lige det der. Og er der også en herinde af de der spøgelser? Hvad gør den der? Skal vi prøve at tage den? Nej, så, okay, den er ikke god. Okay, jeg synes også, den så lidt farlig ud, den der mushroom. Der er et spøgelse der. Hvad står der om hende her? Er mit hår ikke bare fantastisk? Jeg bruger også en masse tid på det. Og jeg var så ked af... Jeg synes, det var så kedeligt at være inde i det maleri. Så nu gemmer jeg mig hele tiden foran spejlet. Okay. Ved I hvad? Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at det tordner udenfor. Der er måske... Torden er måske lys. Det kan være, at vi skal... Jeg synes også, det er mærkeligt, at man kan suge det her ned. Vi prøver lige at suge dem her ned. Jeg forestiller mig... Ja, der er åbent vindue. Det må betyde et eller andet. Ah, man kan blæse dem til side. Ah, så bliver hun irriteret. Og hun er ikke glad for lys, så prøver hun at suge det til igen. Skal jeg ikke have fanget hende der? Okay, den virker ikke, den der. Okay, hvad gør jeg så? Okay, sådan, så kører det. Åh, nej. Så Luigi, hold fast. Nej! Hvad er det, jeg blev ramt af? Hvad gør de der perler? Okay, det virker ikke, når hun er... Så dame. Nej. Sådan. Hvad er det, hun rammer med? Hun ramte mig med noget før. Jeg ved, hvad det var. Måske var det bare, fordi jeg var dårlig. Hvad er den der for en dims der? Jeg kan ikke lide dem. Kom, perle. Sådan. Okay, vi prøver lige igen her. Det må jeg... det er vist det sidste, der mangler. Kom så.
Og så dame. Oh! Okay, 20, 20, 19. Kom så, kom så, kom så, kom så. Hvis du skal tilbage til dit maleri, jeg er ked af det. Vi skal finde Mario. Aha! Åh, så får vi en nøgle til. Fedt. Okay. Gætter på, at der er nogen anden, der bliver sådan lidt semisvær at regne ud, hvordan man gør. Jeg kan godt lide, at han bliver så glad, hver gang vi finder en nøgle. Hvor hører den til? Nå, det er lige på den anden side af gangen, faktisk. Hvad har vi herude? Det føles som, der er noget herude. Mia! Okay, kan vi... Hvad med det herovre? Intet overhovedet. Hvad hvis vi hiver sengetøjet af her? Kan vi ikke hive sengetøjet af? Jo, det kan vi godt. Oh, ja. Er der noget hernede? Overhovedet ikke. Nå. Nå, pokker. En guldbar. Nå, okay, det er sådan, der synes... Ej, hvad sker der? Okay. Vent, var der en dør ved siden af den her dør? Vent. Det var mærkeligt. Det er som om, den viser, at der er en... Nej, det er måske bare den her dør. Vent. Jeg tror, at vi måske åbner op for en dør ved at gå ned ad gangen her, eller hvad? Skidt det noget her? Jeg synes, det er meget mærkeligt, det her. Hvad skete der? Okay, jeg tror bare, at vi skal ind ad døren herover. Okay. Jeg synes bare, det var mærkeligt, det her. Mario? Det er ikke den dør. Det er den her dør så, ikke? Jo. Nej. Er det spøgelsesbørn? Nej. Det havde jeg ikke lige set komme. Der er rimelig meget spøgelsesbarn derovre. Hvorfor er der sådan en og man kan se, man kan se skyggen af spøgelsen. Hvad står der om spøgelse? Horsery. Rookery. Der står ikke sådan det vildeste. Horsey, Rocky, Horsey. Ved du hvad, jeg tror det er... Der står noget med, at man skal bevæge hesten. Det kan være, han bliver ked af det. Ja. Det er han ikke glad for. Det er han ikke glad for. Har det. Hey, vil du lege med mig? Okay. Det er sådan næsten boss-agtigt. Jeg tror, vi skal holde os væk fra de spøgelser der. Skal jeg have en kasse med alt det der, for at vi kan gøre noget med ham? Det kan også være, at vi skal bevæge den her, eller bevæge den her måske. Hvad skal vi gøre? Okay, hvad står der? Står der noget nyt? Han siger bare... Stay away. Okay, jeg prøver at stay away, så. Kan jeg suge dem her hen til mig? Så kan jeg fjerne dem helt. Jeg tror, det er det, jeg skal. Okay, så hvis jeg suger dem hen... så den kommer bare tilbage. Aha, har det. Så når der ikke er flere tilbage, så tror jeg, han går i panik. Og så kan det være, at jeg kan fange ham. Jeg føler også, der er et eller andet med den bold der. Nu må vi se, hvad der sker. Så de her, de er fanget. Rul den der bold der, var fyr. Au, jeg vil ikke dø. Det er bare fordi, jeg ikke ved, hvad jeg skal. Det gør, at vi skal bevæge den nu. Kunne han da være? Kunne han komme herover? Hvad skal jeg gøre ved dig? Det er det mest uhyggelige barn i verden. Hvad laver du? Okay, der er et eller andet med den bold. Det er der ikke det. Det er der. Jeg gjorde det da rigtigt. Hvad sker der nu? Au! Du gav mig en aui. Jeg vil bare gerne lege med dig. Jeg hader voksne mennesker. Hvorfor bliver du nødt til at være større end mig? Jeg har fået nok af det her.
Nu bliver jeg mindre. Meget mindre. Meget lille. Lille bitte. Hvad sker der? Åh nej. Er vi en... Okay, er det en bossbane nu? Hvad foregår der? What is this? Okay, det ser lidt freaky ud måske. Hvad i alverden foregår der her, drenge og piger? Okay. Jeg tror, det er en boss nu. Okay, skal vi blæse dem tilbage i hovedet? Det skal vi ikke. Au, au. Okay, der er en, der bliver nede. Så skal vi nok have fat i den. Okay. Sådan. Okay. Har det. Please lad mig få ham. Jeg tror ikke, jeg kan få ham på et forsøg. Ja, bliv du herovre i hjørnet. Okay, please. Jeg skal nok ramme ham tre gange. Okay, vi skal undgå alt, indtil der er en bold tilbage. Jeg har ikke super meget liv. Oh my, nu hopper han rundt og spiller smart. Okay. Stil, så bevær overblikket, Jørgen Bjørn. Hvorfor sådan en mærkelig boble på skærmen? Okay, kig på tingene. Vi skal overleve det her, vi skal klare ham. First try, please. Oh nej, så er der bolde. Okay, dem skal vi ikke blive ramt af. Der er en, der ender med at være tilbage. Det er så den der, kan jeg se. Ej, det er svært at styre det her. Okay, vi fik den. Kom nu. Bliv, dumme spøgelse. Stakkes barn, egentlig. Det er sådan lidt tragisk. At vi kæmper mod en kæmpe baby. Okay, han hopper rundt sådan der. Okay, han... Det er mere eller mindre en firkant, han gør det i. Han gør det i lang tid. Stop det. Jeg tænker, okay, nu kommer han lidt tæt på. Ja, vi skal overleve dem der først. Okay. Der. Okay, tre. Okay, hvis vi holder os ned i bunden her, så kan vi nå at komme forbi dem, tror jeg. Wow, det var tæt på det der. Det var alt for tæt på. En derovre. Hopper herovre. Okay, det er den derovre, der bliver der. Okay. Får vi ham? Vi fik ham. Oh yeah, drenge og piger. Sådan. Nå. Okay. Okay, en guldkiste. Kan vi få noget fuld liv her? Tak. Og en lille rød en. Sådan, kan vi vide, hvor den hører til? Den hører til nede ved hovedindgangen, eller hvad? Luigi. Luigi, kan du høre mig? Gud skal være lovet, du er okay. Jeg mistede kontakten med dig. Jeg var lidt bekymret. Det ser ud som, at du er lidt træt efter den her kamp. Er du ikke det? Hvorfor kommer du ikke tilbage til laboratoriet? Når du har fanget en boss, så bliver din poltergeist rimelig fyldt, så det er en god ting at komme tilbage. Det er godt, du viste bossen, hvem der er bossen her. Okay. Så det, han siger, det er, at det er bedst at tage tilbage til laboratoriet. Godt job, Luigi. Du kom tilbage et stykke. Prøv at kigge på det her. Det her fine stykke arbejde har næsten taget mig 20 år at lave. Jeg kalder det spøgelsespurifikationsmaskinen. Den her maskine lader os den her maskine får dine spøgelser til at blive ind til malerier igen. Og den virker begge veje. Bare prop din poltergeist ind i den der, og så kan du se, hvad der sker. Okay, så vi popper den der spøgelse ind. Vi har tre af de der spøgelser fra... Tror jeg. Ja, der er tre i hvert fald. De andre spøgelser gælder vist ikke rigtigt.
Det virker lidt vildt, det her. Hvad sker der? What? Spøgelse her er synlig, så vi bliver nødt til at... Wow! Lave mænd til synlige former. Whoops! Og så bliver det et smukt spøgelsesportræt. Wow! Okay, vi har tre af dem der. Så kan vi simpelthen gå ind i vores galleri, og så se dem alle sammen, gætter jeg på. Gider man behøver alle sammen for at gennemføre det. Nå, vi har lavet mænd til malerier. Tusind takket være dig, Luigi. Perfekt. Nu har du fanget Neville. Tre spøgelser i område 1. Og jeg har fået så mange penge. Ja. Og en masse perler. Ja, vi gemmer lige her. Vi må nok hellere lige gemme og se, hvad der sker her. Hvad sker der så nu? Altså spøgelses. Hvad vil du så, Luigi? Kan vi... Scan en amiibo, kan vi ikke se? Oh, det vil jeg faktisk ikke kunne. Vi kan gå ind i galleriet, vi går i træningsrummet, og vi kan gemme. Jeg vil faktisk gerne spørge dig, om jeg kunne købe noget. Åh, vi har lige trykket gem, faktisk. Nå, vi trykker lige gem igen. Så vi har... Ah, selvfølgelig. Har vi lyst til at gå i galleriet? Jeg skal bare lige tjekke hurtigt, hvad der sker her i galleriet. Jeg skal bare lige se, om vi kan se nogle af de billeder. Så kan man så gå hen, og hvad? Så kan man så læse om dem, eller hvad? Og så står der faktisk, hvad der står om spøgelset. Han er kun et år gammel. Han skriger højt, og han sover aldrig gennem natten. Men han var altid født som et spøgelse, så det er naturligt. Hvad? Han er altid født som et spøgelse, det vil sige, at han aldrig er død i virkeligheden. Nej, blev han så aldrig født? Jeg fatter det ikke. Okay, han læser alle de bøger, han aldrig fik læst i virkeligheden. Nå, okay, så det... Okay. Kan man ikke købe nogle ting af dig eller sådan noget? Kan man ikke det? Yes. Hvad er standen til? Aha. Okay, der er en stand derovre, så siger han... Yes, vi går tilbage til laboratoriet, og så tager vi tilbage til The Mansion, eller godset. Nu har vi ligesom set, hvad vi har her. Mærkelige ting, vi kan. Ja. Jo, tak. Pas nu på dig selv, Luigi. Åh, tak. Tak skal du have. Så vi har nøglen til område 2. Det er meget fedt. Vi kan skippe de her cutscenes, som er bare sådan nogle... Dem ser man igen og igen, tror jeg. Så vi er tilbage nu. Skal man så blæse den her op igen? Ah, nøglen er faktisk til den dør lige herovre. Fedt, fedt. Ved I hvad, drenge og piger? Tak fordi I har set med. Tryk på mit store ansigt for at abonnere. Husk at trykke på like, fordi det hjælper virkelig meget. Og husk at skrive nogle kommentarer. Dagens spørgsmål og alt sådan noget. Fik jeg overhovedet dagens mærkeligste, farligste film og sådan noget. Vi ses alle sammen. Hej hej.